Hej YouTube, jeg er Helve. Jeg skal til at i gang med at bygge en Lego-by. Og jeg starter her i dag her med lige at smutte en tur omkring Lego House, hvor jeg skal en tur i Lego Store. Men på vejen til Billund skal jeg lige omkring og hente en modulbygning, som jeg ser lidt frem til at få fingrene i. Så vi snakkes lige, når jeg får den hentet. Så er vi tilbage igen. Lige hvad du har hentet den her. Lego nummer 10, 243, Parisian Restaurant. Og lige nu der er vi så på vej for at få fyldt de her tre bøtter her i Lego Store. Og der er vi lige om lidt. Der er ikke så længe tilbage. Så vi ses nu, kom der lige. Så kom vi frem. Lego House og Lego Store. Lige ret for at u. Ja. Lego House Billund. Så vi er klar til at gå ind og se, om vi kan få fyldt vores tre kopper. Pick a brick wall. Så får vi lige printet vores egen figur. Henry Briggs. Thank you.
Ja, det blev der lige til et par kopper inde i butikken. Og så fik vi også lige at lave ham her. Lille Helvig Briggs figuren.